chaka huka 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 chaka huka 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 chaka huka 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 chaka chaka huka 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 chaka huka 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 chaka huka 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 chaka chaka huka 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 chaka huka Thank you.
filmet. Du ser bagved det, den anden. Ja, men jeg er oppe på tribunen. Ja, ja, men jeg har også assisteret børnene herovre. Det kan da være galt med dig. Altså, der er jo 1000 mennesker herovre. Hvis du skal smide alle sammen, så følger du efter. Altså, jeg skal lige filme vores ven fra Sverige. Jeg generer jo ikke nogen. Slap nu af. Det er bare, hvis alle står herinde. Jeg må ikke gøre det, det ved du jo. Altså, der er folk, der render frem og tilbage, frem og tilbage. Jeg render ikke frem og tilbage. Så bare filmer ham, så går jeg ud. Vær lidt mere fleksibel, ikke hele tiden. Ja, det er du altså ikke. Du er efter mig hver gang, og jeg filmer måske to gange hver til hver stemme. Filmer måske to gange. Så kommer du med det så. Jeg generer sgu da ikke nogen. Ja, jamen, jeg kan filme ham, jeg skal fem kampe. Det er nu vores venner fra Sverige, og han gælder sig hjemme. Ja, men hvad for en grej? Det er helt kaos, den her gætosport. Ja, det er svært, hvis nogen... Jeg har ikke engang dårlig op plads, kunne du se det der. Ja, ja. Hold lidt dårligt. Hvis vi alle sammen bare... Ja. Så bliver det kaos. Det er derfor, du skal være et godt eksempel. Vores venner fra Sverige, det handler om den lille kæmper. Ja, vi ikke må være her. Jeg synes, det er... Den står på 101.
han tager ikke mere. Han tager ikke mere. Wow, du kan se, hvordan han er. Lige lav ham. Han tager ikke mere. Han giver op. Han giver op. Jo, på Amager. Han giver op. Kom den anden. Pokaži ruku.